Hej alle sammen, velkommen til denne her video, og velkommen, skulle jeg måske hellere sige, velkommen til vores italienske restaurant. Ja, og nu ved jeg godt, at du måske sidder og tænker, italiensk restaurant, jeg har lavet italiensk restaurant før, der lavede pizza. Ja, og det er også rigtigt, men vi skal ikke lave pizza den her gang, Malle. Hvad er det, vi skal lave? Vi skal lave spaghetti bolognese. Vi skal lave spaghetti bolognese. Nemlig, vi skal lave pasta, så følg med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, Malle, jeg har simpelthen stillet alle tingene frem herover, vi skal bruge. Der er hvidløg. Og jeg vil lige starte med at sige, at det her, det er simpelthen den nemmeste spaghetti bolognese. Prosit! Morløs. Det er den nemmeste spaghetti bolognese, man overhovedet kan lave, tror jeg. Der skal lidt hvidløg i. Vi har tomat på vej. Vi har flåede tomater herovre. Så er der pasta. Og vi kan godt lide parmesan ovenpå. Det kan mig og mor i hvert fald. Og så putter vi lidt revet gulerod i den her gang. Og så har vi jo vores oksekød derovre. Ja. Så det er simpelthen det, der skal i. Men jeg tror, vi river gulerødderne, Malle. Fordi så bliver der ikke sådan nogle store stykker gulerod i. Hvad laver du, Malle? Ja, jeg river den, yes. du river gulerødden. Jamen, ja, jeg er nu, guys. Ja, det er i orden. Ved du hvad, man skal jo starte på et tidspunkt, ikke? Ja, jeg startede faktisk for langt til sådan en madkundskab, ikke? Jo. Har I lavet spaghetti bolognese i madkundskab? Ja. For det er jo sådan en meget god ret, synes jeg, at starte med. Men nu skal vi først have noget kedeligt. Det må jeg også godt sige. Ja, hvad skal I? Hvad er I ved at lave lige for tiden? Jeg ved, I lavede... Vi skal et eller andet med madpakker. Ja, madpakker. Jeg ved, I lavede rugbrødsmad her sidst, ikke? Ja, det var ret klart. var det klart? Ja, fordi der var nogen af mine klassekammerater, der ikke også... Ja. Nej, jeg siger det ikke. Jeg siger bare, at der er tre drenge kom til. Ja. Og så, ja. Hvad var det med de tre drenge? Jeg er lige lidt fokuseret, ikke? Ja, jeg er helt fokuseret. Jeg er fokuseret på dig. Fortæl mig, hvad de lavede. Altså, de har lavet deres mader, men så var det så klaskede de det ud over det hele, og så tog de sådan rød pesto og grøn pesto og mayonnaise, og så blandede deres rugbrødsmader ind i det, og så tog de det op som en stor klump, og så havde de bare blandet det hele ind, og så var det ud over hele klassen, og der var bare kamperik over det hele. Ej. De har nok ikke vidst bedre. Eller også gjorde de. Nå. Men som sagt, vi skal have revet lidt gulerod, som vi blander i vores kødsovs. Ja, når vi er nået så langt. Vi skal, ja, hvad vi skal også skrive sådan en lortehistorie om vores mad. Hov. Må ikke sige om lort. Vores madpakke. Men, ja. Men, en historie om din madpakke. Ja, men min veninde, hun siger, at jeg skal kalde min madpakke for Egon. For Egon. Ja, madpakken hedder Egon. Men det synes jeg ikke. Altså, hvordan skal man skrive en historie om sin madpakke? Ja, du skal sige sådan, hej, jeg er en glemt madpakke, og jeg vil bare godt lige sige, at jeg er sådan 4 år gammel. Nå. Og min ejer, det er en pige. Okay. Og jeg har fået mange mader ned i maven. Okay. Som laver på steg og sådan noget. Nå. Og sådan, jeg har også været mange steder, så for eksempel i skolen eller i sur eller sådan noget. Okay. Det er sådan, hvis vi skal starte. Det er sådan, jeg skal starte. Nå, okay. Sætninger. Altså, jeg anede ikke, at madkundskab var sådan noget. Sådan var det ikke dengang, da jeg gik i skole. Der, altså, sådan som jeg husker det, så lærte vi at lave mad. Vi lavede, jeg vil nok spaghetti bolognese, kunne jeg forestille mig, vi har lavet. Jeg kan faktisk ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvilke retter vi har lavet, men vi har lavet en masse retter. Men det kan godt være, det er sådan, det er. Det kan du tro, du må. Må jeg godt lige sige noget? Ja, lige om lidt. Men skriv ned i kommentarerne, hvad I laver til madkundskab. Skriver jeg også historier om jeres madpakker? Ja, det er nyt for mig i hvert fald. Nå, hvad siger du med det? Jeg vil bare godt lige sige noget. Ja, hvad vil du sige? Vores madkundskabslærer, ikke også? Jo. Som...
Nå, men I er vikar nu, ikke? Er det ikke sådan? Far, du behøver ikke afsløre det. Nej, nå, undskyld. Yes. Melle, du var ved at sige noget om din, om din lærer i madkundskab. Vikar. Ja, vikar. Jamen, det er fordi, det er, fordi jeg har vikar, ja. Vi har vikar. Ja, så vi laver ikke... Så vi ikke noget i madkundskab længere, eller laver mad. Det er ret kedeligt. Laver I slet ikke mad? Ikke rigtig længere. Nå. Ej, det synes jeg da er ærgerligt, fordi det var det, man skulle lære i madkundskab. Det var jo sådan set at lave mad. Ja, det er sådan 3-2 måneder siden, vi lavede noget. Nå. Ej, det synes jeg altså er rigtig ærgerligt. Men så er det godt, du kan hjælpe mig i køkkenet her. Jeg lærer meget mere her. Nå, det er jeg glad for at høre, Malle. Og i øvrigt, så har vi jo lavet rigtig mange forskellige restauranter. Vi har lavet italiensk restaurant, har vi lavet før, hvor vi lavede hjemmelavet pizza. Så har vi lavet burgerrestaurant. Det er også sådan lidt amerikansk, kan man sige. Amerikansk restaurant. Og så har vi lavet mexicansk, hvor vi lavede... Hvad lavede vi egentlig der, Malle? Ja, vi lavede burritos, eller enchiladas, eller hvad? Madpandekager. Ja, det kan man også bare kalde det. Det er lidt afhængigt af, hvordan man vælger at folde den. Jeg tror, der er de samme ting i. Men de videoer kan I jo finde på kanalen, hvis I har lyst til at se dem. Men ja, i dag er det altså italiensk restaurant igen, hvor vi laver pasta. Så har vi simpelthen fået gjort klar herover. Vi er ved at stege noget oksekød her. Malle har fået revet gulerødderne. Så har vi frisk spaghetti og frisk fettuccine her, som skal koges lige om lidt, når vandet koger. Men Malle, vil du putte lidt hvidløg i varmen? Ned i kødet der. Så hvis du presser noget hvidløg her. Skal vi ikke have en kniv? Jeg har en kniv, den ligger lige ved siden af dig. Ja. Så kan man lige skære det der presset hvidløg af. Ikke? Ja, så fint. Og så, er det andet. Så har vi et mere. Det er ikke fordi, det skal være så stærkt jo, men jeg synes, det smager godt, når vi lige får sådan et skvæt hvidløg her. Det er så fint. Så fint. Så må du gerne hælde gulerødderne i. Bare ned med dem her. Bare ned med det hele her. Ja. Yeah. Ja, det er så bare bruge fingrene. Du kan bare bruge fingrene, det er helt fint. Okay. Ja. Det burde. Så du må gerne lige røre lidt rundt i det med. Ja, jeg skal altså ikke med fingrene, vel? Nej, for det er simpelthen... Så brækker du nallerne, det er godt. Jeg mener bare lige sådan... Ja, det er okay. Jeg ved godt, jeg skal gøre det. Jeg ved det godt, jeg laver bare sjovt. Men jeg skal lige finde det. Ja. Det begynder at dufte dejligt, ikke? Nå, så må du gerne putte lidt fløde tomater i. Det kan jeg godt lide at spise. Ikke? Kan du godt lide det? Ja. Altså, bare den her? Ja. Bare det hele? Bare det hele? Jeg vil ikke lide det mere. På én gang? Bare på én gang, ja. Yes. Og så tager du bare den anden. Ja. Ja, de er faktisk ikke, de er ikke hakket tomater, de er bare fløde, den der. Så dem skal vi lige have most lidt ud med. Det gør vi bare med, med skeen. Ja, du må gerne tage det næste i også. Ja. Nå, ikke? Ja, det der, det skal man altså lige have lidt på vej med en ske. Jeg så ikke, hvordan du havde færdig. Jeg troede, det var den anden, du havde færdig. Det der, det er tomatpuré. Det er sådan lidt mere fast i det, ikke? Og det giver det sådan en lidt syrlig smag, synes jeg faktisk. Okay. Ja. Jamen altså, hvor bliver det lækkert. Og så den sidste, de er vist hakket, dem der, tror jeg. Ja, de er hakket. Det er rigtig ordentligt. Ja, men det gør ikke noget. Ja, så drejer man rundt. Ja, så kan du bare dreje rundt i det. Men det er lidt irriterende med de der store nogle. Ja. Må jeg godt det? Ja, du hakker bare i den. Men det er lige drejer rundt, sådan, så kødet det ikke brænder på i bunden. Nej, jeg vil ikke. Det er vigtigt, at man lige kommer ned i bunden. Og... Det var lige lidt aggressivt. Det var lidt aggressivt. Nå,
Jeg hjælper lige Malle. Malse, vi skal have spaghetti ned i det kogende vand. Mm. Og herover der har det taget form. Det er faktisk færdigt. Vi venter bare på at få kogt vores friske pasta her. Det skal jo heldigvis ikke have så længe. Det er faktisk ikke spaghetti, så er det mere pasta. Ja, det der, det er faktisk spaghetti, det du står med. Jamen det her. Det hedder fettuccine. Ja, det her er grøn pasta. Jo, det kan man sige. Det er jo pasta begge dele, ikke? Nå, ja. Vil du hælde det ned i kogende vand? Ja, bare det hele. Bare det hele, ja. Ja. Pas på ikke at få kogende vand på dig, ikke? Du hælder bare. Yes. Sådan der. Ja, det var lige. Og så skal du kun have en 2-3 minutter. Jeg skal bare spørge, at det sprøjter. Ja, det sprøjter lidt, ja. Yes. Kan du få resten ned i gryden derovre? Uden at brænde dig. Ah, det er så fint. Okay. Og så skal vi have et låg på, og så skal det koge de der 3 minutter. Mette, jeg tænkte på, om du vil prøve smag. Jeg synes, det smager dårligt. Det smager ikke dårligt, det er helt sikkert. Men det er mere, om der skal mere salt eller mere peber i. Kunne du prøve at tage et andet stykke, hvor der måske ikke var så meget tomat? Altså, det er en meget stor bid, du tager, synes jeg. Nu synes jeg også lige, du brokker dem. Ja, sådan der, ja. Det er varmt. Ja, det er varmt. Du skal puste på det. Hvordan smager det? Det er perfekt. Er det perfekt? Ej, det er godt. Så der skal ikke mere salt eller peber i? Der kan jo godt måske være lidt mere salt. Lidt mere salt, ja. Det var godt, du ikke sagde mindre, fordi vi kan ikke hive salten ud af det. Men så putter vi lidt mere salt i. Jamen, så blev vores spaghetti bolognese, den blev helt færdig. Der er kødsovsen her, der er pastaen her, parmesanost til at putte ovenpå her, og så mangler vi bare familien. Sådan ser det ud. Flot, flot ret har vi fået lavet her. Og Pia, hvordan synes I, det smager? Det smager vildt godt. Gør det det? Ej, hvor er det dejligt at høre. Hvad med dig, Malle? Ja, det er samme. Det samme. Du har også været med til at lave det, jo. Så, Og det er min ret. Og det er din ret. Jeg glæder mig til at smage. Ja, det ser i hvert fald godt ud. Men tak, fordi I så med på den her video. Alle sammen, håber I synes, det var spændende. Og skriv ned i kommentarerne, hvis I har nogle gode forslag til, hvad vi skal lave næste gang. Hvad det skal være for en restaurant. Om den skal være kinesisk, eller japansk, eller mexicansk igen, eller noget helt 4/5. Så skriv ned i kommentarerne, og så kan det være, at vi vælger dit forslag. Men tak fordi I så med. Hej hej.